Jamen, Melodi Grand Prix, det er mit liv. Altså, normalt, så plejer jeg at sidde nede foran på de forreste rækker til Eurovision og i Melodifestivalen. Altså, jeg er totalt freak. Jeg kan ikke få nok af Melodi Grand Prix. Det er året rundt. Og nu er jeg så dansk kommentator, så det er også sjovt, og det er fantastisk. Jamen, jeg tror, Norge har en rigtig god chance, fordi det er en popsang med gang i. Der er de her orientalske rytmer, som jeg tror gør så meget godt i Melodi Grand Prix netop nu. Og det er noget andet, end det vi har set fra Norge førhen. Der er ikke så meget Bobby Socks, lad det svinge over det. Måske en moderne udgave, men ja, jeg liker det rigtig meget. Altså, det var min favorit i det norske Melodi Grand Prix, som jeg følger meget intenst. Ligesom jeg følger den svenske Melodifestivalen, og så selvfølgelig vores eget danske Melodi Grand Prix. Altså, alle taler jo om Sverige, men jeg er ikke så sikker på, om svenskerne nu også rent faktisk vinder. Island synes jeg er en skøn sang. Den tror jeg får mange point fra Danmark, men jeg tror heller ikke, det er en vinder. Så håber jeg også på, at Norge giver Danmark en masse point. Og så tror jeg faktisk, og det er ikke noget, jeg siger, bare fordi jeg taler med NRK, men jeg tror faktisk, at den norske sang passer danskerne mere end Lorraine fra Sverige. Men det kunne være skønt. Altså, nu har vi jo så Island, Norge og Danmark, og det kunne være, at vi skulle lave en lille alliance, så svenskerne ikke vinder, men det bliver en af os. Og så hæber jeg jo selvfølgelig på Danmark. Jeg har jo pyntet så fint op herinde i den danske kommandocentral. Men derudover så hæber jeg meget på de andre nordiske lande. Jeg er lige så dårlig til at forudsige placeringer, ligesom bookmakerne er. Altså bookmakerne tager jo ofte fejl. Men jeg tror, at Norge kan få en fin placering. Det håber og tror jeg på, fordi jeg synes, den fortjener det. Der er så meget positiv attitude over den norske sang, og det er et godt danseshow. Altså, jeg er vild, når der er med, at der er dansere på stage. Så det tror jeg på, det nok skal fungere. Får vi 12 point fra Danmark? Ja, det håber jeg. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre.